det er en super overgang fra at spille på de helt små mål på tværs af banen til overgang til en stor bane. Det er der ingen tvivl om, fordi det er ofte på den store bane der, hvor man skal løbe fra den ene ende til den anden, at det går galt, og hvor bolden ryger ud over sidelinjen, og børnene bliver trætte og bliver ukoncentreret. Her der skal de koncentrere sig lidt mere, og der kommer de hurtigere til skud. Det vil sige, at der går ikke så meget spild. Der er flere angreb, så på den måde er det rigtig, rigtig fint. Det er sjovt, og børnene er glade, og de får en god energi, og så har de god plads på banen til at gøre det, som de prøver at lære, som gennembrud og hopskud. Der er bare mening på alle parametre i spillet her. Det giver dem et stort bevægeglæde og glæde for håndbolden, fordi at de får flere muligheder for at skyde, og det med at skyde på mål, det er rigtig vigtigt for et barn at lære, fordi det giver glæden for at ture og gøre noget, også ved nogle andre ting i livet.